Santa Canaveral Zero Division unaffiliated doing own workout 15.5. 0 calories. A barbell with 30 kilos. Nej, men jeg skal jo tæt på at filme kalorier, når der er hun når kalorierne. Ja, det gjorde vi i hvert fald sidste år. Hvem er jeg skifter? Hvem er jeg sætter nulstiller den? Nulstiller? Hvad er det for noget? Det er nulstil hver gang. For Kevin kan gøre det. Ja, kan Kevin ikke gøre det? Jeg skal jo følge dig hele tiden. Ja, fordi jeg kommer ikke gøre det. Det var for dumt, jeg gør det. Kevin? Nej, nulstil roerne, når det er, de her går over på thrusters. Jeg kan også bare godt stå og teste det. God hårdt træk. Hårdt træk. Kom så. Træk til. Træk til og slap af på vejen tilbage. Kom så. Kom så. Rigtig hårdt træk, og så slap af på vejen tilbage. Træk til. Kom så. Kom så! Kom så, på igen, kom nu! Kom nu, på igen!
Kom så, 7 til, kom nu. Kom nu, 6 til, kom så. Kom så. Kom nu op med den, kom så. Kom nu, op med den. Kom nu, hold den. Kom nu. Bare træk til, og slap af på vejen tilbage. Træk til. Sådan der, træk til. Kom så. Træk nu for helvede. Træk nu til. Kom så. Træk. Kom nu. Kom 5 tilbage. Kom så, kom så. Kom så, træk til. Kom så, få nu op. Kom nu. Kom nu. Kom så. Kom så, Diana, det er 6. Stærk. Hvad? Hun er på 21'eren. Nå, hun har lavet 6 stykker. Kom så, Diana, kom nu. Kom nu. Kom så. Kom nu, Diana. Bare op med den og få dem med. Kom så. Kom så. Kom så. Kom så, Diana, på igen. Kom nu. Kom så, på igen.
Kom nu, op med den. Stærk, kom så. Her så, bare 5 til. Kom så. Bare få den op på det overstået, kom så. Kom nu, Tajana, kom nu, tag den op, kom så. Bare op med den, kom nu, op. Det er sådan der. Kom nu. Kom så. Direkte på roeren, kom så. Kom så, 15 kalorier. Kom så, hurtigt ind. 3 minutter. Ind gennem næsen, ud gennem munden. Lige få styr på pulsen. Godt arbejde. God stil, så super godt arbejde. Tænk dig selv lidt mere på roeren, så du har energi til de næste thruster. Bare et hårdt træk, og så slap af på tilbagevejen. Yes, det er stærkt. Lige præcis. Kom så. Bare støblet. Kontroller vejrtrækning. Kontroller puls. Næsten en tredjedel igennem. Kom så. Lige mere godt. Lige mere godt. 8 mere. 7 mere. Godt til for god kontrol over pulsen. Godt se. Yes, sådan der. 5 mere. Det er stærkt. Kom nu, bare bliv ved. Kom så, Asger. Kom nu. Kom så. Kom så. Rigtig!
Kom så. Kom så, skat. Kom nu. Kom så. Kom nu, for nu overstået. Kom nu. Hold nu. Bliv ved. Ja, det er stærkt. Kom så. Kom så, det er stærkt. Nu vil jeg her til sidst. Få rystet armene. Kom så, skat. Det er kun 9 stykker. Kom så. Kom så. Kom så. Få den op. Begynd den. Kom nu. Sådan der. Kom så. Kom nu. Ja. Stærk. Bliv ved her. Du er næsten færdig. Kom nu. Hurtigt på igen. Du er næsten færdig. Kom nu. Kom så. Om mænd. Kom nu i gang. Kom så. Kom nu om, men hurtigt. Bare lige den sidste her. Kom så. Kom nu.